Jeg har lige et par noter også at sige. Det er, at hvis man har hund, som man bruger til at arbejde med, så skal man putte en mundkurv på, når man er ude at arbejde, fordi der ligger temmelig mange mærkelige ting. Og man skal heller ikke lade folk røre ved den. Jeg har flere gange fået de der nikotinposer rundt omkring, også ved steder, hvor man binder hunden. Jeg har også fundet ud af, at der til synes er nogle folk, der har et eller andet. Jeg ved ikke, om det er noget noget mideagtigt eller noget klø, et eller andet. Det er i hvert fald noget, der giver en infektion i pelsen bagefter. Så hvis man har en hund, der er på job, så skal den have mundkurv på. Man skal ikke lade fremmede folk røre ved den. I forhold til, hvis en hund er hjemme alene, så har videoovervågning på, og det gælder også børn. Altså videoovervågning på værelser med børn, fordi verden er bare ikke sikker længere. Så lige omkring det her, hvordan jeg har det med alt det her, med Alex-sagen og min egen sag og manglende betaling og sådan noget. Altså det er da klart, at det giver en vrede mod jeres land, som altså jeres forretningsverden, jeres banker, jeres advokater, jeres regeringer. Jeg kender til en hel del med apartheid. Jeg kender Afrika særlig godt, og også Latinamerika og Australien. De har lidt, der er nogle sager omkring 40-50, hvor man ligesom prøver at stjæle nogle børn og omskole dem, og det lykkes. Det udvikler sig til et mareridt, ikke? Fordi de børn hører selvfølgelig til i deres eget familie og deres eget samfund, og jeg tror også, at man klart nok, både de børn, der blev fjernet i Grønland, men i Chile og Sydamerika, Australien, at det selvfølgelig har det ikke kun været gode intentioner. Man har prøvet at knække et folk, man har prøvet at ødelægge et lokalt samfund. Man har også gjort det også i Irland, Nordirland, hvor folk ikke må snakke deres eget sprog osv. Så på den måde er det jo ikke, der er jo ikke noget nyt i, at man hugger folk. Altså man har også hugget mit land. Jeg kunne sikkert eje en lille mindre ø, hvis jeg havde fået de penge, jeg har krav på, ikke? Så det er da en måde at knække folk på. Tag deres børn og rive dem fra hinanden og rive dem i stykker, og så tager man deres penge, ikke? Og jeg er ikke typen, nu er jeg veteran, ikke? Jeg er ikke typen, der tænker, jamen lad mig gå ind i en sekt og blive religiøs og flippe ud og danse rundt i hvidt tøj og sådan noget. Det er jeg nok ikke typen på. Jeg vil knalde de her folk og få dem i fængsel, nogle af dem, ikke? Og væk fra magten. Så har vi Mette Frederiksen, der undskylder over for godhavsbørnene og Grønland, ikke? Og så laver hun en politik, der er værre end det. Så nej, jeg er ikke... Jeg vil da ikke bare sidde og kigge på, at mit liv er blevet ødelagt, og folk kører rundt i Tesla-biler og har det sjovt. Og folk køber store bondegårde og importerer heste, som jeg har aftalt på, og hvad ved jeg. Gud ved ej, finde mig i det, mand. Og så i øvrigt, at der er folk, der er kommet til skade i sagen, det er så mest på den økonomiske side, ikke? Altså, forkerte mennesker, der er kommet til skade, ja, det skal sgu da hævnes, mand. Så, ja. Altså, I er selv ude om det, kan man sige. Men i øjeblikket kører der en stor operation, fordi vi har mange missing person. Og der er meget piratkopiering og bedrageri og korruption og noget politi, der burde... hvis de var kloge nok, så havde de strækket, hvis de var... Altså, de kan ikke overkomme opgaverne, og i øvrigt så... Mange af dem er heller ikke dygtige politifolk. Jeg plejer at sammenligne med de dygtigste, jeg kender. Både i udlænde, men også sådan en som Jesper Egbert Hansen. Det er jo også noget med, hvad personlighed man har, ikke? Hvis man er pisse ligeglad med offrene, og man ikke engang kan få skrevet en rapport om hacking eller dyrevelfærd, så at folk kan køre forbi dyrevelfærds- og dyrlægerne kan lukke øjnene i flere år, det er sgu da pinligt, mand.